Hej, velkommen til Norddal. Jeg står her i Søvind i dag ved vores showroom, som ligger kun 10 minutter uden for Horsens. Det var her, magien startede i 1995 for 30 år siden, og i år fejrer vi 30 års jubilæum. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer vores showroom. Kom med indenfor. En af de første ting, vi møder her i entréen, er vores Falco-spejl, som jo er en del af Norddal Signatur Design-serien. Og i anledning af, at vi jo fejrer 30 års jubilæum, så har vi lavet det om til et selfie-spejl. Velkommen til vores showroom. Noget af det, man jo kan opleve her i vores showroom, det er blandt andet vores nyheder. Og i vores nyeste kollektion, så har vi fået de her skønne puder, som skaber lidt varme ind til den nye sæson. Også nu, hvor det er, vi trækker lidt indenfor, så har vi fået lidt farver på, og det er klart til den hyggelige stemning i hjemmet. Så kender I sikkert vores smukke Erik-bord, som er Norddal Signatur Design, som kommer med den her flotte marmorbordplade og træsokkel. Og så er det spændende, fordi vi har faktisk fået en ny tilføjelse til den serie, som er Eriso, der er kommet i en firkantet udgave, også med sådan en smuk hvid marmorbordplade, som har et lidt videre look end Erik har derovre, men også med den her smukke træsokkel, som simpelthen giver et lidt andet look til dit hjem. På vores showroom kan I selvfølgelig også opleve alt vores smukke keramik og kander og forskellige ting til køkkenet. Her er det smukt placeret i vores Viva-skab. Vi har jo fået den her smukke nye tilføjelse til vores Granny-kollektion, som er sådan lidt en tapas-udgave, hvor man kan få de her fine små skåle til lidt nødder og lidt salt. De her fine kopper kan jo så både bruges til kaffe, men fungerer jo også super fint på sådan et tapasbord. Så blev det vist kaffetid. Vi har jo fået nogle rigtig fine nye tilføjelser til vores Viva signaturserie, blandt andet den her smukke skænk og det her super fine vægskab, som jo også fås i en rigtig smuk grå farve. Den vil jeg lige vise jer. Vi glæder os rigtig meget til at tage imod jer her i vores showroom, og vores dygtige og søde sælgere er selvfølgelig altid klar til at tage imod jer. Og en af dem er blandt andet Katrine, som sidder lige her, og Rikke, som sidder lige her.